Det er svært at gå på jagt. Jakob, kan du ramme derfra? Ja, det er sgu mærkeligt. Og fordi den humper jo ikke eller noget. Den kæmper virkelig for at holde. Ja. Altså det eneste man kan gøre, det er jo at sætte den ind og... Ej! Nana! Kom her! Og så give den noget pillefor eller et eller andet. Men altså...